Hej, jeg hedder Charlotte K., og i dag der skal det handle lidt om det der med at strikke mønsterstrik, færre, al-jacquard, stranded netting, eller hvilket navn du nu kender det under. Altså du ved der, hvor du strikker med to, måske tre farver på én gang, hvor du holder alt garnet i én hånd. Hej Anita, velkommen til, og Anja, dejligt at se jer, piger. Så noget af det, jeg vil komme ind på, og hej Henriette, det er for eksempel det med dominans, for på denne her strikprøve her, der har jeg strikket med ferskenfarvet dominans hernede, og med pink dominans heroppe. Jeg har strikket skiftevis en maske med hver, og der kan man jo virkelig se forskellen her. Hej Berit og Pernille. Nogle gange så tænker man også, at det der fairisle eller straighted knitting, vi kalder det rigtig tit fairisle herhjemme, fordi det er det, vi nok har lært lidt. Det hedder på Ravelry, når man strikker med to farver på en gang. Men fairisle strik, det er faktisk en helt bestemt måde at strikke nogle fairisle mønstre på. Altså en speciel bestemt mønsterkombination. Og det er det her, ikke? Det her det er bare sådan nogle helt almindelige mønstre. Hej Inge og Johan og Susanne. Sådan her. Her har jeg en strikkeprøve på en lomme, hvor jeg har strikket noget mønsterstrik, og det der ligesom er vigtigt, når man snakker om mønsterstrik, det er jo, at det har sådan en forside, hvor der er noget mønster på, og jeg skal skynde mig at sige, at jeg har kun strikket med to farver ad gangen, og det kan man måske lidt tydeligere se heromme på vrangsiden, hvor man ligesom kan se striberne ligger. Og det der ligger heromme bagved, det er det, man kalder flotteringer. Og jeg vil i den her video her, der vil jeg vise lidt om også, hvordan man fanger de her flotteringer, hvis de bliver lidt lange. I ved trådene, der er her bagpå. For der kan være mange årsager til, at man ikke ønsker dem lange. Hvis man strikker børnetøj, er det utrolig vigtigt, at de ikke er så lange. Og hvis man går med mange smykker, kan det også være træls, at de er lange. Og hvis man nu har det sådan, at man gerne skiftevis vil kunne have retten og vrangsiden ud på sin sweater, så skal man ikke fange flotteringerne, så skal man simpelthen lade dem være lange. En anden årsag til at fange dem, det er faktisk, at det kan være med til at løsne din strikkefasthed en lille smule. Det her med færre almønsterstrik, jacquard, norsk mønsterstrik, kald det hvad vi vil, det er det samme. I hvert fald, når vi snakker om det inden for det her begreb her. Det har jeg skrevet et helt kompendium om som et undervisningskompendie, som man kan finde i min online medlemsgruppe, og den åbner jeg for her til 1. december. Men inden vi når til 1. december, så kommer der lige en uge, der hedder uge 48. Den kommer lige om lidt, og der vil jeg rigtig gerne invitere dig med over og ligesom prøve det her koncept af. Så det er en gruppe, jeg har lavet her på Facebook, hvor jeg hver dag en uge vil lave nogle små opgaver med jer. Jeg vil gå live ligesom her. Der vil ikke være nogen faste tidspunkter, og det er bestemt ikke nødvendigt at se med live overhovedet. Fordi det handler lidt om, hvordan at dagene ligesom hænger sammen. Jeg har min datter hjemme mandag og fredag, og hun er også hjemme i weekenden, så vi siger så, at tirsdag, onsdag og torsdag, det er min rigtige arbejdsdage. Men jeg har linket til gruppen her ovenover, og den er helt gratis at være med i. Fuldstændig gratis. Man binder sig ikke til noget som helst overhovedet. Men man kan få lov til lige at se med på nogle teknikker, og så få lidt en fornemmelse af, hvordan kunne det være at være med i sådan en online medlemsgruppe. Så det er et tilbud. Det skal det ikke handle mere om nu. Nu skal det handle om fairisle. Og nu kalder jeg det bare konsekvens fairisle, selvom jeg egentlig sad normalt kalder det for norsk mønsterstrik eller tofarvet mønsterstrik. Hvad hedder det? Jeg har lige nu en knit-along i gang, også her på Facebook, hvor vi strikker denne her sweater her. Og den er jeg jo så selvfølgelig også i gang med. Og jeg vil vise dig nu her, hvor jeg vender kameraet lige om lidt. Nummer et. Hvordan sætter jeg noget nyt garn til, når jeg skal strikke videre, uden at skal hæfte mine ender. Og det her det er sådan et superwash-behandlet nylon garn, så det kan ikke splices. Tulle vil gerne være med en venstre hånd og i gips. Tulle, man må gerne kigge på. Altså i uge 48, men det vil være dumt at være i medlemsgruppen, hvis du er i gips hele under i alle 12 uger. Det vil jeg så sige. Tilbage til det med endehæftning. Hvordan man ligesom kan sætte garn til, uden at skal hæfte ender bagefter, sådan så det ligesom er ordnet med det samme. Og jeg viser en god måde i, hvad hedder det, det her superwash behandlet og med nylon i, fordi der kan man ikke splice garnet.
det vil gå fra hinanden. Nogle kan godt få det til at splice lidt, så klumper det slet ikke så pænt. Så jeg bruger faktisk en anden metode her. Men inden vi går i gang med det, så vil jeg lige fortælle lidt om denne her prøve her. Og det er jo sådan en strikkeprøve, man kan gøre sig. Marianne, hun siger, hej Charlotte, så bliver jeg måske lidt klogere på strik igen. Måske, det håber jeg. Hvad hedder det? Jeg har strikket den her prøve rundt, og så har jeg klippet den op. Og først så har jeg strikket hernede, hvor jeg har haft den pink liggende forrest på fingeren. Det vil altså sige sig, at jeg har haft den, hvis jeg har min finger her, og jeg har garnet ind imod mig, så den her, hvor man har garnet her, den jeg peger med her, det er den, man kalder forrest på fingeren, tættest på knogen, tættest på hjertet. Det er den, jeg har strikket med som dominans her. Og heroppe, der har jeg så byttet og taget den fersken farve. Sådan er det for langt de fleste. Jeg vil sige, 90-99% af os, der strikker, vi vil, når vi har den ene tråd garn, når vi holder garnet venstre hånd, har den forreste på fingeren, tættest på knogen, tættest på hjertet, så vil det være den, der er dominant, som der popper frem. Og det med dominans, det er rigtig meget med trådspænding at gøre. Og der vil være nogle få, der holder garnet på en måde, som der gør, at det så er den anden tråd garn. Der er også nogen, der måske holder sig løs på garnerne, så det næsten er umuligt at se, hvad for en, der er dominans. Det kan også være, at man strikker med noget garn, hvor det ikke bliver vist super tydeligt, fordi garnerne farvemæssigt ligger tæt på hinanden. Eller også, så kan det være, fordi at farverne, de sådan ligesom, eller at garnet, det er sådan lidt fluffy, og det ligesom blender ind i hinanden, så kan det også være rigtig svært at se. Men det er så ikke lige det, det skal handle mere om nu. Nu skal det handle lidt om, hvordan at vi får strikket vores mønstre, og jeg vil også vise dig diagrammet. Og det her, det er jo en gratis opskrift, som jeg viser det efter, som der ligger på Filgulanas hjemmeside. Så, men nu skal vi lige have vendt kameraet. Og mange af jer, jeg kan se, de fleste af jer kender jer, kender hele baduljen her. Med at kameraet, det kommer her tæt på, så får man en lille dobbelthage. Og så får I lige loftet at se. Og jeg skal lige have skruet her på min tripod her, sådan, så den bliver vendt om. Sådan der. Så vender jeg kameraet og flytter mit strik, eller kameraet, det er jo min telefon. Og så skal jeg lige have rettet jer lidt ind her. For vi skal jo helst ikke vælte. Sådan der. Og her der har jeg mit strikketøj liggende. Allerførst, så skulle det handle om at sætte garnet til. Og det jeg gør, nu klipper jeg lidt af det her af, for I kan se, det her garn her, det bliver sådan helt fluffy herude i enden, og det ved jeg faktisk ikke, hvorfor det er. Jeg tror, at jeg kan have kommet til at gøre et eller andet. Sådan der. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg skal have delt den her tråd garn her. Og det her, det er et 4-tråd garn. Sådan her. Og jeg deler det i to. Lidt ligesom, hvis man skulle splice det. Altså spytsplice, men det er ikke det, vi skal. Sådan der. Skal jeg lige have det. Jeg travler det ligesom sådan op, så jeg travler op helt ind til pinden. Sådan der. Så. Ja, de er flotte sammen, de to farver, ikke? Det er farve 813 og farve 196, så det her er sådan lidt en svag gul. Jeg er helt vild med den. Sådan. Og så skal jeg også lige have travlet den her op, eller delt den i to, splittet den, kald det hvad man vil. Sådan der. Så splitter jeg lige. Hej Maria. Sådan der. Og Janni også. Hej med jer. Sådan der. Se, I kan se, jeg bruger ligesom lige fingrene til lige at få det gjort så langt, som jeg tænker. Fordi den skal have nogenlunde samme længde som den anden, og det har den ikke helt endnu. Sådan der. Nu kan jeg se, jeg skal herned til, hvor jeg har klumpet det, for jeg træk lige lidt i det. Og nu er det jo live, så jeg kan ikke lige lave sådan noget fast forward, som jeg jo ellers gør i mine videoer på YouTube. Og det er også sådan, det vil være, når jeg er med i medlemsgruppen, at når jeg går live og viser noget, så får man det i slow knitting, altså maske for maske for maske, det jeg viser.
og det kan være rigtig dejligt, at man kan stille spørgsmål imens. Sådan der. Så skal I bare se, det jeg gør nu, det er, at jeg lærer en tråd fra strikketrådet og en tråd fra garnnøglet gå væk. Dem skal jeg ikke bruge til noget som helst. Så jeg kan godt lide med min højre hånd, jeg strikker med garnet i venstre hånd, så kan jeg godt lide med min højre hånd lige bare holde lidt på det. Sådan der. Og så skal jeg lige have fat i hernede. Og I kan godt se, det er sådan lige lidt med. Den her metode her, den kan bruges til alle garntyper. Det er nemlig rigtigt. Sådan der. Og jeg skal lige have trukket lidt her. Fordi at den her ende her, den skal jo have noget at give af. For jeg skal hele tiden kun strikke med to tråde. Sådan der. Godt. Hvad koster det at være med i min medlemsgruppe? Den i uge 48 er helt gratis, hvor det bare er sådan en lille prøvesmagning. Og fra uge 1 til uge 12, det er 12 uger, og man får 4 undervisningsmoduler. Der koster det 275, så man får altså 4 forskellige kompendier. Nu kan I se her, jeg har min dominans her. Forrest på fingeren, tættest på knoen, tættest på hjertet. Og det herover, det er min bundfarve. Og I kan se nu her, jeg har splittet den og strikker med to tråde. Her, der skal jeg bare strikke skiftvis med hver farve. Sådan der. Og det er jo som sagt en sweater, jeg strikker på. Så har I lige set den her? Det er min nye markør. Den har jeg fået af Birgitte fra Knitwidow. Meget pæn. Jeg kan godt lide den. Sådan. Og så man ligesom mærker op på sin pegefinger, hvornår begynder man ligesom at nå dertil, hvor den gule, den begynder at ligesom ikke rigtig længere kan gå, at man strikker med to tråde. Det er jo nu sådan der. Så skal jeg lige have det ned og ligge lidt igen og lige ordne det herovre. Så er der nogen, der siger, åh, det er lidt besværligt, man skal have det op og ned og alt muligt. Ja, men du skal heller ikke gøre mere bagefter andet end at klippe trådene. Så det er faktisk ret nemt. Sådan der. Godt. Nu er jeg nået til i mit diagram, og det vil jeg lige vise. Jeg strikker lige en enkelt maske her, så min markør ikke falder af. Sådan. Godt, jeg skal lige gøre det stort her også. Kom ind. Jeg har strikket pin 3 her, eller omgang 3. Den har jeg strikket 13 gange, og nu skal jeg så ligesom til at strikke den her række 4 her, så jeg skal strikke, jeg er ude i kanten her, jeg skal strikke en gul og en pink, og så skal jeg faktisk strikke 1, 2, 3, 4, 5 gule og en pink skiftvis. Og når jeg har 5 masker, og jeg strikker i sådan noget garn, som jeg strikker i nu, superwash behandlet tynd garn på pin 4, så kan jeg rigtig godt lide at fange mine flotteringer. Så jeg havde strikket den ene gule, og jeg strikker så en pink nu. Og så siger jeg 1, 2. Og her på den tredje, der fanger jeg ligesom min flottering, så jeg går under. Og jeg bruger lige min højre hånds pegefinger til at dele med. Sådan der. Og så strikker jeg, så kan I se, så bliver den lyserød. Den bliver ligesom fanget ved, at jeg nu her strikker ovenover. Se, så er den blevet fanget, så har jeg ikke nogen lang flottering herinde. 12 uger med 4 kompendier, det er korrekt, Linda, og live undervisning til hver kompendie også, og kompendierne de rummer en masse videoer også. Så, og så hver uge så får man en e-mail med en video eller to, der passer til de spørgsmål, der ligesom kommer i gruppen, der kan være fuldstændig uden for det emne, vi arbejder med. Men det kan være, at der er flere i gruppen, der har spurgt efter og sy strømper pænt sammen i togen eller et eller andet, så kan det være, at jeg lige har en video på det, jeg lige deler i et brev. Man får et brev hver uge. Sådan der. Så det foregår altså både via, et nyhedsbrev, man får med nogle opgaver, og i en lukket Facebook-gruppe, som ingen andre har adgang til. Og Facebook-gruppen er bygget op med moduler. Hvis man er lidt i tvivl, hvor man tænker, hvad kan det jo være?
Så vil jeg anbefale virkelig at gå over og prøve min klub af. Jeg har linket til den ovenover. Så kan man prøve det af gratis fra næste uge af. Så nu vil jeg lige vise igen, hvad det er, jeg gør. Pia, hun siger, at jeg plejer at gå over. Er det forkert? Nej. Det er ikke forkert. Det er bare en anden måde at gøre det på. Nu viser jeg lige, hvor jeg går under, så viser jeg lige Pias måde bagefter. Og nej, Lene, det er ikke så vanskeligt mønsterstrik. Det kan du sagtens kaste dig ud i. Og i medlemsgruppen, de har kørt et stykke tid nu. Der får man, når man køber sin plads, og vi åbner op til 1. januar, så får man adgang til alle de kompendier, der har været før også. Sådan der. Så. Og. Sådan der. Og så siger du, Pia, jeg plejer at gå over. Så tænker jeg, så går du nok normalt under, når du strikker sådan her. 1, 2. Og så henter du den tredje over. Er det korrekt, Pia? Er det sådan, du plejer at gøre? Henriette, hun elsker mit glade smil og grin. Tak. Det er jeg da glad for. Sådan der. Noget af det, der også er vigtigt, det er, at man ligesom får strukket lidt ud her i sit strik. Når jeg plejer, hver gang jeg så har strikket 5 gule, en lyserød 5 gule her, så strækker jeg lige ud i det for, at mine garnænder heromme, altså mine flotteringer, at de ikke bliver for stramme, fordi så bliver mit strik for stramt. Og jeg holder på garnet sådan her. Jeg har den dominerende over pegefingeren, under langefinger og ringefinger, over lillefingeren. Bundfarven her, den har over pegefinger og langefinger, under ringefinger og over lillefinger. Og Sonja, hun har lært meget lige nu. Ej, hvor fedt. Og Pia, du siger, nej, okay. Så du strikker sådan her så, Pia. Og hvis du så skal over, skal du så sådan et eller andet hele vejen rundt her. Eller, ja, det kan jeg ikke engang. Men hvis jeg skulle sno den her om, det kan jeg lige vise. Eller den anden. For nogle gange så skal man sno den forreste, og nogle gange så skal man sno den bagerste. Så kan jeg lige vise, hvordan at man også kan gøre det. Så. Nu strikker jeg bare videre med den lyserøde her, jeg travler op bagefter. Og så leger vi lige, det var den, jeg skulle sno. Så prøv at se her. Så går jeg simpelthen hele vejen under her. Og henter den sådan der. Og jeg viser det lige en gang til. Så, hej Dorte. Dorte Rørmann, der ser med, har jeg hende og 2 andre. Lisa Renner og Polly. De inviterede mig og en række andre designere med til at skrive på deres bogprojekt Rescued Endangered by Design. Så hvis du ikke allerede har set den bog, så vil jeg anbefale, at du lige kigger efter den. Jeg har i hvert fald linket til den rigtig mange gange på min side, så du burde kunne finde den, hvis du lige bliver nysgerrig nu. Sådan der. Se, jeg gør det lige en gang til, hvis det var den lyserøde, jeg skulle sno. Så går jeg henover her. Henover, op og dykker ned. Sådan der. Så kan jeg strikke videre. Og prøv at se her bagpå. Så er den simpelthen fanget op. Det der er vigtigt, fordi på det her stykke strik her, der skal jeg. Sådan gør jeg. Nå, så er det jo bare den anden, du fanger, Pia. Godt. Se her. På det her stykke strik her, der har jeg jo sådan et langt stykke nu her, hvor jeg skal strikke på den her måde her. Det der så er rigtig vigtigt, det er, at jeg på den ene pind, måske snor den tredje maske, eller på den ene omgang, men på den næste omgang, så snor jeg måske den anden maske, og næste omgang igen, så er det den fjerde. For hvis man snor samme sted hele vejen op, så bliver det at se på retsiden. Nogle gange, så kan man også godt have en fornemmelse af, at det går galt for mig nu. Man kan se de her, de popper ud alle de steder, jeg har snoet mit garn. Så det man så skal gøre, det er, når man er færdig med at strikke, nu trækker jeg lige lidt op på pindene, så gør man sådan her i sit strik. Først sådan her lidt den ene vej, og så gør man sådan her lidt den anden vej, så man får arbejdet det hele ind på vrangsiden. Jeg gør det, når mit det er vasket. Nu kan jeg ikke gøre det heroppe ved pindene, men jeg kan gøre det hernede, så giver det sådan nogle ordentlige hiv, sådan både den ene og den anden vej, og jeg ryster det, og så lægger jeg det ned og lader det tørre fladt.
Sådan der. Og Trine, du siger, hvad var det bogen, den hedder? Den hedder Rescued Endangered by Design. Og når vi går ud her af den her live her, så ligger jeg lige et link til bogen her ovenover også, fordi den er nemlig rigtig fin. Og jeg var lige nødt til at sige det nu, når Dorte lige så med. Og Dorte, du har rigtig gerne ville kunne det her. Det kan du nu, Dorte. Sådan. Og Heidi siger, det er en flot bog. Jeg elsker mig. Tak, Heidi. Sådan her. Det her, det var altså lige lidt om Fair Isle. Jeg vender lige igen. Loft. Halløj. Sådan så vi lige kan få sluttet af. Sådan der. Skal lige se. Bum. Godt. Det var jo super, super fedt, at du lige havde tid til. Og tak, Heidi, at du havde tid til at se med her sammen med os. Heidi, hun har lige skrevet her nedenunder, hvad bogen den hedder. Super fint. Og som sagt, hvis du har lyst, så hele næste uge, så kører jeg sådan en test pop-up-gruppe her på Facebook. Jeg har linket til den her ovenover. Og noget af det, vi blandt andet skal se på, det er ind- og udtagninger. Og så viser jeg lidt om, hvordan det vil være i en lille bitte forkortet version. Altså en lille smagsprøve, en lille appetitvækker på, hvordan det vil være at være med i min medlemsgruppe. Og der er allerede nogen her, der ser med, der er med jo. Og nogen af jer har måske også prøvet min online-kurs, og så kender I lidt fornemmelsen allerede. Jeg vil ikke holde på jer her sådan en fredag aften, så jeg vil sige tak for i aften. Tusind tak, fordi I så med. Rigtig god weekend, og ja, have det rigtig, rigtig godt. Jytte, hun spørger lige her, markøren med tekst på, hvor køber jeg den hen? Den køber du hos Knit We Do, hedder hun. Og den skal jeg også nok lige linke til her ovenover. Det er en af mine yndlingswebbutikker. Så. Og min medlemsside, den har jeg linket til her ovenover. Kirsten, hun spørger. Der er sådan en lille gruppe, Facebook-gruppe, det er der, du skal ind. Og Tule, hun siger god weekend, og Dorte siger dejlig aften til dig. Og det siger Susanne også. Så rigtig god aften. Ha' det rigtig godt. Hej hej.